og velkommen til en lille guide hos Fejlfredag, hvordan du joiner vores Teamspeak. Måden du gør det på er at gå ind på din browser. Du bruger enten Internet Explorer, Google Chrome, Safari eller andre. Jeg bruger Google Chrome, så den trykker jeg på her. Og måden du downloader det på, det er oppe i toppen her, skriver du teamspeak.com. Så kommer du ind på den her hjemmeside her. Så holder du bare musen op over download, og så Teamspeak 3. Så skal du finde ud af, hvilken klient du har. Om du har 32 bit, eller om du har 64 bit. Måden du finder ud af det på, er at gå ned i din start, højre klik på din computer, egenskaber, og det står der, systemtype. Jeg har 64 bit, så jeg henter selvfølgelig 64 bit. Hvis du ikke ved, hvilken bit du har, så kan du altid bare trykke 32 bit som udgangspunkt. Så trykker du jeg accepterer, videre, og nej tak. Det her, det er bare, at hvor har du egentlig hørt om Teamspeak henne? Du kan udfylde det. Jeg gider ikke. Så downloader den det nu. Den popper frem her nede lige om lidt. Det gør den der. Popper den ikke frem her, så kan du altid trykke på det link, der er her. Så trykker du bare, og så kommer den. Så skal vi lige vente nogle sekunder. Sådan. Kommer den lige om 2 sekunder. Bum. Så skal du bare trykke ja. Og så kommer den lige om lidt. Skal lige udpakke alle filerne. Trykker du næste. Jeg accepterer. Næste. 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 Vil du høre Overwolf? Det vil sige, at heroppe i toppen, når du sidder for eksempel i CSS, så kommer der et lille navn på, hvem der snakker in-game, altså ikke in-game, på Teamspeaken. Og der er nogle forskellige apps til Overwolf og så videre. Men det kan du vælge til eller fra. Jeg gider ikke have det, så jeg trykker bare næste. Og jeg trykker næste, eller installere. Og så finish. Og lige om lidt kommer den. Yes, den kommer der. Måden du så egentlig kan join vores Teamspeak på, det er, du kan gøre 3 forskellige ting. Du kan enten gå ind på vores hjemmeside, farligfredag.com, kontakt, kopiere den her IP-adresse her, Ctrl C, gå ind på Teamspeak igen, Connections, Connect, og så den skal du bare markere, og så Ctrl V, og så Connect. Connected. Så kommer den her. Disconnected. Måden du også kan gøre det på, det er bare at trykke på selve det her. Bare venstre klik, kommer den her frem her, og så start program. Så joiner den også. Og sidste måde du kan gøre det på, det er at gå ind på Connections igen, serverlist, find Fejlfredag, country, der står til at starte med står der own country. Den skal du bare ændre til all, og så apply, sorry. Og så bare dobbeltklik, så kommer du også ind. Der var de 3 måder at komme ind på. Jeg håber I har nydt videoen her, og husk, det var fejlfredag.com, der lavede den her video. Vi ses in game. Disconnected.